Ja, vi står her på Nyborg Slot, nede i det store udgravningsfelt i den nordlige del af slottet her. Og her har vi lavet registreringer de seneste tid på alt, hvad der ligger af fundamenter og andet godt hernede, som vi så kan videregive i slotsprojektet. Og nu er vi faktisk klar til at dække til hele vejen op her, så alt ligger sikkert og forsvarligt bevaret. Men inden vi gør det, så har vi lige en lille opgave hernede, fordi at op langs ringmuren, her har vi nemlig påtruffet resterne af en tyndekonstruktion, som I kan se hernede, som vi er ved at tage op. Tyndekonstruktionen er bevaret sådan, at der nederst er en stor tynde, og ovenpå den var resterne af en tynde nummer 2, hvis man kalder det, som var bevaret i en 30-40 cm højde. Konstruktionen har formentlig været endnu højere, end måske en 3 meter høj, 4 meter høj, og har fungeret som formentlig som en brønd inde i det nordlige stenhus, der har ligget op mod ringmuren her. Det vi gør nu, det er, at vi tager den op, og konstruktionen i sig selv er jo ganske fin og velbevaret, så man kunne tænke sig, at den måske kunne indgå i en senere udstilling, når den nye museumsbygning står klar her. Men tager man de arkeologiske briller på, så må vi sige, at indholdet i sig selv er også ganske interessant, fordi det kan tage vi en masse jordprøver ud, som kan fortælle os om noget indhold, der er i jorden, og så vi måske kan komme en funktion og måske også en datering nærmere på konstruktionen her. Hvad er jeres umiddelbare bud? Ja, altså vores umiddelbare bud er ud fra de jordlag, vi kan se her omkring, og den måde, tynden er gravet ned på, så tyder alt på, at den er anlagt i borgens tidligste fase i første halvdel af 1200-tallet, og formentlig sløjfet en gang efter middelalderen og reformationen, eller 1500-1600-tallet. Men al den jord, der har været ind i, fra da man har ligesom lukket konstruktionen, den har vi taget jorden op, og den skal vi så kigge nærmere på og kigge på de fund, der ligger i den jord, og som så kan give os en nærmere datering af lukningstidspunktet. Men jeg synes bare bud af, at den har været brugt som en brønd. Ja, altså sådan en konstruktion, der så i mange år, 100 år, kan jo have flere funktioner, hvis man siger sådan, men sandsynligvis er det jo en brøndkonstruktion, som I kan se, den er gravet dybt ned, langt ned under undergrundsniveau, og som selv i dag, så er der jo vand, der trænger ind her. Så vores umiddelbare bud nu er, at den er simpelthen konstrueret som en brøndkonstruktion, der så har været inde i det nordlige stenhus her på slottet. Om den så sidenhen har overgået til en anden funktion, det kunne både være som latrin eller noget helt andet, eller bare som affaldshul, det ved vi jo ikke noget om, men det er alt den jord, vi tager op og skal analysere, det kan så være med til at komme et svar nærmere det. Og hvad er det, der skal ske nu? Ja, altså lige nu er vores arkeolog og så en konservator ved at tage simpelthen skilten ad, pind for pind, stav for stav. Og så tager vi den op, og så skal vi kigge nærmere på den og se på i forhold til, hvordan den vil lede sig i forhold til at skal konservere den. Og jorden, vi tager ud, den skal vi have sendt til analyse, og vi skal have kigget den jord, vi ikke sender til analyse, skal vi så selv have kigget nærmere på, om der er nogle fund, der kan være med til at datere konstruktionen. Og når vi gør det, så fylder vi så sand ned i hullet her, og så dækker vi det til, så den arkeologiske del her på den nordlige del af slottet, ligesom er afsluttet. Ja, godt. Så kan man have øverst. Lidt videre, eller brækker de med? Ja, den der er sluppen i hvert fald. Nå ja, den med dem nede under. Ja. Men altså, bliver de siddende, så bliver de siddende. Ja. Det er måske slet ikke noget. Jo, det kommer næst. Velbevaret træet.
klipper den. Det går nok til den lille. Det er jo langt ned fra Finland, det er jo det, ikke? Når man tænker på, hvor lange de andre har været. Ja, der er nok en god halv meter der. Sådan. Spørgsmål om, der sidder noget vidje dernede. Nå, det er jo lige givet det nu. Det må vi se, når vi når lidt længere. Kæft, der er god gods i den. For Søren da, den har det jo simpelthen som en brønd. Her, der vil du kunne se, hvis den står her længe nok, så det her ler, det kommer til at skifte farve. Fordi der er ikke nogen, der er meget lidt ilt i det. Og når det så ilter, så får det en anden farve. Og det lugter også af sulfur. Det er helt efter bogen. Sulfur? Sulfur. Ja. Fordi der er nogle sulfurbakterier i. Nej, den er skåret. Ja. Det er sjovt. Det er til proppen. Det er da rigtig, rigtig skægt. Nu er der jo noget ved det. Det er virkelig fint. Var det noget af den øverste? Ja, det var noget, der lå lige her. Som. Ja. Den er nok knækket langt ned. Så er det da et gammelt knæk. Ja. Fordi se, der er jo